Husk, at vi har en konkurrence i gang, hvor du kan vinde din Minecraft-figur i 3D. Bare klik på annotationen her på billedet, så kommer du til videoen. Your journey is about to begin. Be the best hero in all of the lands. Der er en ko, der brænder derovre. Hold nu kæft. Det er sgu en dag. Ja, nu gør han så ikke mere. Nej, jeg så det godt lige. Det kan være, det er den sidste, det her. Står ved siden af hinanden igen. Ignore me, I'm just a fish. What the fuck? Er der en, der hører det? Nej, det er den, der skriver ind i chatten på Twitch. Nå. Du tager den til højre, jeg tager den til venstre. Jeg tager den til venstre, du tager den til højre. Hold din kæft. Nå ja, så skal jeg løbe mod min hemmelige hul. Jeg vil sige, jeg skal nok komme og spørge dig. Det må du gerne gøre, så er der ikke, så er der andre, der ikke får mine ting. Jeg vil sgu gerne spørge sig. Lag. Og jeg fik en øks. Jeg fik en flinten stil. Og nogle pil og en tærte. Den er sgu lækker. Der var tre, der tog mine chest af en eller anden årsag. Ja, nok fordi at det var dig, der som ville have den. Så sent de, skulle... den kiste Batman vil have, den skal jeg sgu også gå efter. Selvfølgelig. Tænkte jeg over den kiste, jeg rørte Batman ved, så vil jeg svare ved den. Ja, så blev vi lukket inde. Ah, fuck, han nåede at tage alle tingene. Ja, vent. Ja. Jo, der var sgu også lige noget her. Haha. Den er lort. Så er vi sgu også herinde. Jeg må lukke jer ud igen. Det må jeg sgu gerne. Eller det må du gerne. Yes. Jeg tror godt, jeg kan finde derhenne. Nej, jeg tror ikke, jeg kan finde derhenne. Det er imod øst. Hold nu kæft, jeg kan ikke nå her sydøst. Ja, så tryk, kan du, hvis du trykker på F3. F3? Ja. Hvordan kan jeg se det? Det står på... hvor står det? Det står på... Fjersis linje. Facing hvad? I... Fjersis? Facing south. West. North. East. Var det mod øst? Jeg er øst. Okay. Så må vi se, om jeg kan finde det. Så åbnede de. Yes. Lad os, om det skal til at blive genopfyldt, så bliver de åbnet. Gør det. Jamen, det er visigt. Ja, jeg har så lorte ting. Det er sgu noget, du har sagt meget ofte. Jeg føler fandme heller ikke, at de første games, der gik det mega godt, jeg fik mere ved af det. Iron Sword og alt muligt lort hele tiden. Ja, det fik jeg fandme aldrig. Nu bare begyndt at gå lidt lort. Kræfter med, jeg skal være heldig, hvis jeg får... Skal være heldig, hvis jeg får et Stone Sword. For helvede ham, jeg skal imod, han har fucking Iron Chest Plate. Det er mine. Jeg holder på det. Gør jeg også. Bare håb på, at han ikke har noget godt mål. Ja, han er også Iron Sværer. Okay. Det er min fandme også. Oh my god. Han har også egen sko. Okay, jeg bliver bollet. Ja. Jeg skadede ham 8 liarder. Fuck, han er dårlig. Han skyder, han spilder bare pil på mig. Ja, jeg fik ham! Haha! Ej, hvor er han ringe? Det er kraftedeme løg. Uff, hvor satan. Jeg kan lave et egen svær. Mere. O.T. Nielsen. Så må du lige hente en. Du må lige hente en egen svær, når du... Hvis vi støder ind på hinanden. Hvor du hinanden? Er vi ved siden af hinanden? Nej, det er vi ikke. Overlevede du, eller? Mm-mm. Nå, troede jeg lige, du gjorde. Ellers havde jeg ikke egen svær til dig. What are these dogs doing in... Lara camp? Lara. I danser? Oh, fuck. Der var jeg sgu lige. Hold nu din kæft og drik din pejer, ja. Yeah. Jeg kan da godt hente en bajer, hvis det er. Hvad er nu egentlig, man bruger den der kommando der? Ej. Jeg skal glemt. Hey, der var en ko her. Ej, hvad er der? Der er en bag dig. Ja, fuck det. Glant, der er lort. Ser ikke ud som om hun laver ved os, hvad? Fuck, siger du? Men hun er stadig i samtalen, eller grund? I don't wanna be here. Hvad?
Vi tager hende med. Ja, noget de slog ind. Ja, vi tager sgu lige hende til. Vi tager hende. Hold on. Hej. Det her var faktisk vores sidste match. Ja. Nej, ja. Eller final. Ja. Jeg snakker om at stoppe her kl. 12. Jeg ved ikke, I kan jo bare køre videre, hvis det er. Jeg sidder nok i chatten, når det er. Jeg er ligeglad. Lige meget. Så I skal sgu være velkommen til at køre videre. Synes jeg altid, det er meget lige at streame først. Det er fordi, du tager på det klamme arbejde der. For helvede, jeg skal jo tjene nogle penge. Det får jeg sgu bare fra at gå i skole af. Jamen, jeg tjener... Jeg ved ikke engang, om jeg tjener mere end dig. Gør jeg nok ikke. Jeg tjener dem sgu da ikke. Så får dem. Ja. Eller jeg er studieaktiv. Det er det, jeg gør for at... Hold nu kæft, jeg skifter bad til... Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg ikke har Optifine på, eller ikke? For helvede. Jeg tror bare, det er 1,8 i det hele taget. Jeg tror også snart, de kommer ud med en ny opdatering, hvor der var, at man... hvor der var berettet nogle ting og sager. Okay. Jeg synes fandme ikke, det fungerer særlig godt på min... Ellers så perfekte Lenovo-computer. Men det er sgu fedt med... med det store tekst der kommer. Ja, teksten ser sgu vildt ud. Det kan jeg godt lide. Det er sgu udmærket. Bestemt. Det er rigtig cute. Kæft, når jeg siger det. Du sagde det sgu selv. Ja. Jo, jeg har sgu da. Det lyder altid dummere end ånden, når folk siger det. Fem er cute. Hey. Cute. Åh, jeg tog iron ingots op og sticks. Så kan jeg bare ikke bare fikke det. Der er ikke noget selv. Men det er sgu meget smart, at man får crafting table på sig. Eller man kan få det på sig. Ja. Hej Batman. Rimelig fedt. Hvor er du henne? Nej, Peter. Ja. Har du crafting table? Jeg har sgu ikke en skid, men der står et inde i... Det her rum her. Gør ikke det? Herinde. Hvor vildt. Cool. Hvad skal du craft? Iron svær. Kæft, hvor er du bare heldig. Du er god for svær. Jeg har selv det trods for din fag. Bare du er af armor. Det kan være, jeg havde, når du ikke havde. Bare jeg har bukser. Læderbukser. Giv mig nogle bukser. Værsgo. Ja. Wow. Hvordan er de? Okay. Det er sgu lige der. Har du ikke noget andet også? Nej. Kæft. Eller jeg har noget, men det har du allerede selv. Nå. Træls. Jeg løber i spawn. Venter på, de refuller. Der står bare allerede tre her. Fire. Der er en der flat en cookie her. Hvor er det sødt. Når vi går ind og tester nettet, så står det også, at det er ustabilt. Så er det sgu nok, fordi det er det. Ja, det er jeg det. Tror, jeg tror sgu, du kan stole på det. Download resultat 0. Upload resultat 0. Fedt. Jeg tror sgu også godt, du kan stole på det. Okay, jeg nåede at få nogle rimelig gode ting. Men jeg har stadigvæk kun en træsvær. Nå, jeg skal imod en noob. Ja, han har en anden hat. Det er det, jeg mangler. Cool. Jeremy! Flad, så står jeg stille. Fint nok med mig. Han overgav sig bare. Nu tror jeg, at min far har fået endelig taget sig sammen til at genstarte den ro. Nej, det har han ikke. Tænk, din far kan holde til vågen så lang tid. Det kan min far fandme ikke. Jamen. Nå, ja, han fik ham med i arenaen. Det er sådan en rimelig stolt af. Ham her, han er bevidret sig overhovedet ikke. Så det var fint. Ja. Okay, fuck, du er heldig. Han havde ingenting på sig alligevel, så jeg vundet alligevel på sig måde. Okay. Med mindre, der gik noget fuldkommen galt for mig. Og han en ejer en økse ham der. What the fuck? Har han en økse? Er det en diamanthjelm? Han har sgu en diamanthjelm ham her. What the fuck? Jeg tror også, man kan finde dem. Kan man finde dem også? Jeg ved det ikke. Thank you. Du er stuf. Smut med dig. Fuck, hvorfor fik han så mange grader hits på mig? Kom nu her og lave to ret. Hvad helvede? Lotto. Jeg mangler en hat igen. Jeg ved ikke om, hvad der skete med min hat. Dør. Jeg synes, jeg stod en på. Hvor helvede.
Jeg synes fandme det, altså det må være fordi jeg er træt, det går så dårligt, det kan ikke være rigtigt. Og kæft hvor jeg bare blev en ringe, siden vi startede. Jeg var bare blevet dårligere og dårligere. Nej, du vandt da i midt i det hele. Jamen det er fordi jeg ikke må camp. Så lader du bare være, fordi jeg siger, at du skal. Og så begyndte jeg på det i stedet for. Den eneste måde, man kan vinde på. Jeg begynder at have kamera igen, og... Nå, okay, vi ser mig for helvede. Så kommer de alle sammen i en stor flok der. Oh, lol, what the fuck? Laura? Ja? Hej. Hej. Jo, hvad sagde... Hvad synes du selv, det går? Ah, for helvede, mand. Ej, det er heller ikke fair. Fuck, jeg fik gode ting der. Jeg lægger hver gang jeg ender start der, så fucking skid. Nogle af dem skal bruge et stensvær. Ja, for sanden. Giv mig et stensvær. Hvor er du henne? Jeg løb bare. For helvede, mand. Hvordan jeg skal finde dig? Ej, hvor jeg lægger. Hold kæft, hvor det er sindssygt. Hvad fanden er det her, du fundet? Det ved jeg ikke. Det ligner noget med Lego, sådan noget. Ordentligt noget. Jeg elsker Lego. Jeg fik stensvær. Det Lego der er det for hyggeligt. Lego det er bare det bedste. Fanden jeg kan få helt mange afsnit ud af det her. Men det kan være jeg skulle gøre ligesom Steffen og... Eller Steffen skal tage 5 videoer og så bare tage en spændende ud i stedet for. Ja, det kunne være meget sjovt hvis du kunne lave en highlight eller sådan noget. Ja, det tager bare meget længere tid at lave. Ja. Men det virker da også til at du har meget smidt op på kanalen. Noget af det er også nemt at redigere, altså det der fra Highway, det plejer bare at tage ind i Movie Maker, og så klipper det i små parts. Ja, ja, men også når du kører den der Minecraft-ting, du har nu. Ja, ja. Det er også sådan, altså filmer du ikke også bare, hvad hedder det, lange sessions, ligesom du gør i din PS3. Du tager 4 timer i gang, jo. Ja, præcis. Så får man sgu også meget smidt op. Og så er der bare mange, der kommer ind og tror, op der, du snakker ikke igen. Vi tror, at hver afsnit med filmer eller uploader, det er noget, som man optager hver gang. Ja, præcis. Men det troede jeg også selv til at starte med, da jeg begyndte at se på YouTubere. Jeg troede sgu bare... Der er jo nogen, som venter med at filme for at læse de her kommentarer og sådan noget. Hvis man stiller et... hvad hedder det? Spørgsmål eller sådan noget. Steffen skriver også i chatten nu, høj. Høj. Med H-O-I. Høj. Mystisk. Kæft, mand. Han er så sød. Hvad fanden er smert? Han er så cute. Han er bare Rasmus. Hvad? Du må ikke sige cute. Hey, jeg fik en egen ingot mere, men jeg har ikke nogen pinde, fuck mit liv. Og hvor egentlig spillede 1,8? Jeg spillede det sgu da nu. Ja, men sådan for real i... Nej, det har jeg ikke. I sådan en real Minecraft-udgave. Okay. Vanilla. Ja, præcis. Det har jeg sgu ikke haft tid til. Jeg er en eller anden grund, så havde jeg, så kan jeg næsten ikke spille spil, uden at jeg føler, at jeg har brug for at optage det. Hold kæft, man. Men jeg tænker sådan, når man alligevel spiller, så kan man vel lige så godt optage det, kan man ikke? Jo, men jeg sagde også i starten af streamen, at fordi der er nogen, der... Eller, jeg tror, det var da I holdt spisepause, at så var der en, der skrev og spurgte, om vi kunne bygge noget sammen. Så skrev jeg, at det nok ikke kommer til at ske, fordi at jeg har for mange serier i gang lige nu, som jeg gerne vil afslutte det også, fordi at... Jeg har heller ikke nogen server til rådighed. Vi kan da bare lave en selv. Har du pinden om det, altså? Men han har sgu ingen pinde. Ingen pinde. Ej, jeg dør kraftigt. Ej, fuck, det var close. Døde du? Åh ja,
ingots. Nej, jeg troede lige, at du... Fuck, jeg er begyndt at grove. Jeg har 8 iron ingots. 8? Jeg kan lave en chestplate. Fedt. Jeg har sticks. Jeg har sgu ikke nogen sticks. Det har jeg. Oh, fuck. Se, hvor er du henne? Nu, jeg lavede lige en hel masse brød. Så mistede jeg det bare, fordi at jeg var i gang med at crafte det. Du kan sikkert bare hoppe og stille lidt crafting til eller sådan noget. Jamen, jeg har ikke weeden mere, fordi jeg craftede brødet og holdt det i hånden, men jeg havde ikke plads i min inventory. Har du stadigvæk to iron ingots? Nej, jeg har brugt dem på alle sammen på iron chestplate. Oh fuck, vi skulle da i gang nu. Laura, smut! Ring mig, ja. Hvordan laver du din lortepande? Gemmer du det? Kæmmer du? Hold kæft, hvor det bare utroligt. Jeg dør hver evig eneste one versus one. Hold kæft, hvor det fucking trist det. Simpelthen hver eneste gang. Det er hver eneste gang. Også en gang du vandt det hele, der tabte du også one versus one. Jamen det var fordi jeg bare... Nu de andre dræbe hinanden. Kan I ikke spille noget andet end Minecraft? Nej, kan I ikke finde spille noget andet. Stopper fandme streamen om et par minutter. Men jeg ved, Steffen, han plejer at streame noget andet end Minecraft. Ja, jeg streamer da også. Så jeg synes, du skal follow kanalen. Jeg har sgu da også streamet GTA San Andreas. Hvornår fanden har du det? Det var sidste weekend. Ja, det skulle også uploadet til YouTube. Ja, det så... jeg så godt overskriften, men jeg så sgu ikke videoen. Oh, jeg troede det var Laura herinde. Fuck, der er en, der ligner herinde meget. Jeg har ikke nogen hat på. Eller det har hun måske heller ikke noget style eller sådan noget. Ja, fuck hun ligner eller. Hun er bare kort over hende. Hun er sgu bare høre, du æder chips. Hva? Så kan man bare høre, du æder chips. Ja. Det kunne man også i Rasmus streame sidste bare kæft mand, du blev høvlet. Hvad mand sammen efter mig? Åh, der var en jernhjelm lige der. Helvede. Men jeg tror det er fordi nogen der jagter dig, så du kan godt sætte den på. Jo, drenge. Ja, den er jo ligesom langt væk lige nu. Nå. Ej, Sarup. Dayu. Men jeg tror det er fordi ham der Fred, han ikke spiller Minecraft. Jeg tror det er derfor. Men fanden skal det her udtale? Saro... Yes. Nej. Sarupdayu. Sarupdayu. Tjek lige hvor mange der er tilbage. 3. 2. 2 mod dig. Nej, der er 1 mod dig. Ja, nej. Fuck, jeg røg ned i min egen... Der var den ene af dig selv. Nej! Fuck, man! Fuck, jeg klarer mig ikke lige der. Der var en, kan man sige. Jeg tabte til en pige igen!